Altså, du er helt væk, mand. Mate. Musikkælderen. Pearl i parken. Få mig væk. Det er nice, mate. Det er sådan en hippie sted. Ja, det er Jens, nu begynder du at huske mig på symbiose. Det er der hele tiden. Ah, for fuck. Ja, men det er en ting, du skal lave det her spil. Altså, nu stopper du. For lad være at try med en anden, ikke? Så skubber du bare over med mig. Det er nice. Jeg kan ikke huske. Sorry. Nice. Slap af, Joe. Nå, Joe. Jeg nåede det først. Kigger på boss. Dorte uge. Så er der mus og mok. Jeg går lige. Bag ved neon uden på dit vindue. Det er jo ikke her, der er neon. Jeg bliver nødt til at købe en ule til dig, Jonas. Han sidder og kigger på, det bliver med at sige jeg vil jo gerne købe en ule til dig, så. Tog du? Må jeg også få en skildpadde? Ja, det må du. Nice. Det bliver en god far en dag, Jens. Du må få alt. Alt, hvad der koster penge. Ja, kærlighed, det får de fandme ikke noget her i. Det koster sgu da også penge. Det koster sgu da også penge, ja, true. Skal det ikke have den, fuck him? Hvaaat? Ja, kom så, knæp ham ved. Jeg tager ikke til chancen. Bøs. Er du bøs? Kom så, bold på. Vi råber på hjælp. Også husk at Lasse kan komme flyvende. Det er en fag nogle gange. Det er nice. Kom helm efter det her. Pas på, om I ikke er over for den anden side. Jeg tager ikke den der. Vi tager bare den her. Og hvor snittet det er. Den er på overchat, det er så meget lort. Bouncing bolt og helm lige bagefter. Jeg fik ikke ud af den. Fordi jeg hildede hinanden op her. Okay, kom over, Camilo, kom over. Blink over. Jeg kan ikke blink. Cool nok. Løb. Løb mod ham, løb mod ham. Jeg er med, jeg er med. Godt spil. Ikke blitchain. Top mig her. Nej, du har sag. Jeg har ikke stun her. Jeg er sgu nok stun. Den er rooted den der. Tror du? Det stunnede, det hele stunnede. Pas nu på med at chain det der. Stadig få den lige nakket, mand. Whip. Swapper I ikke til den, eller? Jamen, den er rooted, så... Det ved jeg godt. Det er fucking meget. Det er kun i tredje fase, ja. Mega! Jeg gider mig ikke dø her ingen til. Ah, nej. Prøv at se, at flere af det begynder at blive flere. Diffusion. Spred. Tone. De er så lort, dem her. Stunner nu. Diffuse sig op. Whip. Whip er stille over. Det bliver nok snart. Du kan bare
selv ud til kanten hos dem. Det tager jeg faktisk ikke. Hvorfor? Chain, go, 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 go. Lad mig kom ind. Overcharge, den er med lige. Suck. Vi skal spreje ud hårdt. Tone der, så de her. Jeg kan ikke stun, jeg kan ikke stun. Finding out. Tone. Stunner. Og snakker også Vortex der. Kommer Whip efter det her. Få dem ned, mand. Jeg kunne ikke tjene dig. Du skal tone, du skal tone. Ja, stack i bossen. Og rykker lidt. Shield mig. Okay. Så siger det bare til her. Så i bossen. Inden i bossen. Har du Vortex? Mm. Jeg tror nemlig, de bliver godt. Når vi bliver ind, så bliver vi lige tilbage, så tager vi ikke skade. Kun Vortex. Det skal vi have. Spray. Nu. Grabber den her. Nej. Aha. Jeg er sådan. Kommer Whip efter følge. Bare fordi de er stunnet, betyder det ikke, at de kan stå stacked og sådan noget. Fordi hvis der er en, der kommer ud, så tager de stadigvæk syret meget damage. Brug lige hovedet. Han skyder mig videre her. Ja, lad mig bruge cooldown. 33%. 32. Jeg er klar til at se gate. Ja, det er nu. Stacker vi på den her? Ja. Ja. Kom afsted og spred, spred. Vi har et add over på rød, I kan dobbelt. En akad fra lilla. Jeg er hævet. Kom ind, Torne, kom ind i den der. Ja. Kan du stå den adder, så kan jeg gå ind og stå. Nej, jeg kan ikke, jeg kan ikke. Jeg har den selv. Bare lad mig tage den alene, hvis det er, Miki. Jeg healer det via shield. Okay. Jeg er slow på den, så... Diffusion, vent. Overcharge. Kom ind, så. Pas over på rød. Stak. Pas over på rød. Den stunder på lilla. Der kommer Hell med bouncing igen. Ah, fuck, man. Jeg tager den, ja. Jeg har selv den her. Godt. Lidt face næsten her. Flæk de ads der. Stadig ad op. Dræb ad. Dust. Spread for chain. Chain og kom ind mod lightning killers bagefter. Knock chain ad insta. Jeg står på venstre ben. Kom så ind bag ham. Taunter efter whip. Taunter. Jeg har ulted det. Vi går ned på rød, for at hoppe bossen på grøn. Ja, jeg skal lige ulted det. Husk ikke at kaste mens I bliver splottet, så behøver jeg ikke at stoppe op. 5, 4, 3, 2, 1. Sukke den her, før I hopper. Jeg gripper den her. Ja, jeg har taunter. Spread. Spread her. Jeg hænger den. Stunt. Nej. Jeg fik den. Ind mod black fight. Nej, BF'er her. Spread. Diffusion. Skal vi flytte bossen dernede? Spread, ja. Diffusion, kom nu. Ja. På grønne ned. Godt. Giv mig et speed shield. Giv mig et speed shield. Det var. Godt, fandme skønt. And. Er det AM på den her? Nej. Spread balls. Spread. Jeg kan ikke spread. Jeg er ikke sådan. Finding shot er op. Nice. Jeg guider dig op. For whip, den der ikke. Jeg tror den, jeg tror den. Bare ud af. Stadig net op. For den lange. Vi går ned mod grøn. Vi skal bare stå den her. Ja. Vi stående. Hvad klarer med kulen også? Det er AM på den. Rip mig. Jeg er sag på dig. Rip mig. Jeg er sag på dig. AM her. Der. AM kommer op nu. Jeg kommer både foran dig. Spread nu. Stadig chain. Stunner. Diffuse lightning kommer. Og den stunnede der. Kom væk fra det fjende der. Væk fra det fjende. Den er wooded. For single target der. Kom derned med jer. Kommer en til Thunderstrong. Hvor går den hen? Train. Torn. Det er tårnet. Heal mig, jeg kommer ind over lyn. Stack. Hailstones. Tanks. Gå ind med røde tanks. Hailstones. Alle bruger Hailstones. Lad være med at gas. Stunne dem. Kom her. Du skal væk. Jeg har Arden Defender. Søg for os. DPS pot. Pop alt og søg på. Spread out. Du er PS. Spread out. Kom lige over hop. Kom så god. Ej, jeg hoppede dig. Kom nu, drenge. Kom nu! Kom nu, drenge. Kom nu! Sådan arbejde. Lær hands. Ja! Fuck!
Hold kæft, hvor er det nice. Yo, Prime! Pick up the phone! ROLFEST! Hvem var det, der sagde, det ville nuke deres mic? Fuck, hvor nice, drenge, mand. Fuck, man! Lad os få taget det her billede!